Jeg vil lave beviset for A under eksponentielle funktioner, og formen skulle meget gerne ende med at se sådan her ud. Vi starter med at skrive regneforskriften, hvor vi indsætter 2 støttepunkter. Så vil vi komme til at stå y2 lige med b gange a i x, og der det så er x2 sådan. Og det samme gør vi med vores andet støttepunkt, hvor det siger y er lige med 1, eller y1 er lige med b gange a i x, og så er det selvfølgelig bare 1 i stedet for. De 2 regneforskrifter og ligninger, dem kan vi så dividere med hinanden. Og her vil det så stå y2 divideret med y1. Det er lidt forkert. y2 divideret med y1. Det er lige med b. Så skriver vi det hele en gang til. B gange a i x. Sådan. x2. Og til slut divideret med b gange a i x igen. Skriver vi lige hurtigt igen. I x. Og det er så x1. Slut. Sådan. Så har vi ligningen her. Og som man kan se, indsætter vi lige igen. Sådan. Så går b'erne ud med hinanden, så dem kan vi egentlig bare slette. Ja. Nu vil vi så bruge potensregnerreglen, så at vi ikke har alle de A'er til at stå, sådan set. Så vi indsætter lige en fin boks igen, og vi siger y er y2 divideret med y. Lille y. y2 divideret med y. Det var da irriterende. y2 divideret med y1. Sådan. Og det er så lige med kun et enkelt a, fordi så kan man sætte den op her, så vi siger x i anden minus x i første. Sådan. Så for at få x'erne væk, eller for at få x2 minus x1 væk, for at få det op på den anden side lige med tegnet, så vil vi sige, så vil vi sådan. Hvorfor kan den ikke? Sådan. Så vil vi tage, så tager vi den x2 minus x1 rod på begge sider sådan set. Så det vil komme til at se således ud her. Og vi siger x2 minus x1 rod af x2 og x1, og de vil jo så, den forsvinder jo så her. Men over på den anden side, der vil den jo så ikke forsvinde. Og det vi sådan set ser her, da x står alene tilbage, der vi egentlig kan slette alt det her, så kommer der faktisk til at stå a her alene, og her har vi så formen for a.